Nu er vi her igen. Et festligt gensyn med familien Gyllenkål i filmen Familien Gyllenkål sprænger banken. Familien samles omgående til drøftelse af den akutte situation. Vi tager under ingen omstændigheder imod nogen. Jesper. Og her har vi den kære familie. Axel Strøby, Kirsten Walter, Birgitte Brun, Martin Mirenar, Karen Lykkehus og Bertel Lauring. I kampen mod storfinansens pengehajer får familien Gyllenkål virkelig brug for deres fantasi. Heldigvis har man jo respekt for retten her i landet. Det kommer fra Danmarks Statistik. Vi er ved at lave en undersøgelse over udnyttelseskapaciteten i moderne kontorhuse. Jeg er fra 4. revisionsdepartement. Vi krydsreviderer advokatens regnskaber. Banktilsyn. Bagmandspolitiet. Dommer Eberhard Knudsen. Der er simpelthen ingen grænser for deres opfindsomhed. Mød Ole Monti. Mit navn er Pedersen. Jeg kunne jeg komme til at tale med direktør Gyllenkål. Og Jens Ocking, som familien Gyllenkåls trofaste lakaj. Herskabet tager ikke imod i dag. Jamen, den er overhovedet ikke til salg. Alting er til salg. Oplev Volmer Sørensen som fidusbankdirektør bagmand i familien Gyllenkål sprænger banken. Det er den rene idyl, indtil de kastes ud i store vanskeligheder. Jamen, mor, huset skal på tvangsauktion. Hvis vi ikke betaler 487.000 kroner. Jeg flår jer levende, hvis I ikke er her om en time. Det står oprigtigt talt skralt til med finanserne, men hele familien ruster sig til kamp under mottoet. En ægte Gyllenkål betaler, når det passer. Selvfølgelig har vi da deres penge. Nå, jamen så hit med dem. Vi har ikke tid til at høre på deres søforklaringer. Vi skal på natmanøver. Det er ikke småpenge, de gode Gyllenkålere sætter på spil i deres ulige kamp mod storkapitalens bagmænd. Næh, der er stil over det, når familien går i krig. Det er ikke pebernødder, der handles med. Jeg byder dem 2 millioner skattefrit. Mød familien, der tør, hvor andre betaler. I familien Gyllenkål sprænger banken, får de en stensikker opskrift på, hvordan man bliver millionær uden at tjene en krone. Tag familien med og glæd dem til et festligt gensyn med familien Gyllenkål. Ved jorden at blive det tjener.